Okay, jeg synes, vi skal prøve at tage ham herhen først, ham der var her. Problemet er bare, at jeg er bange for, at de ser os, de to motherfuckers derhenne. Men jeg tror lidt, vi kan lave sådan en silent kill herhenne med ham her. Men jeg ved det ikke, nu prøver vi lige at se. Kan jeg komme op her? Det kunne jeg ikke. Kan jeg komme ind her? Kan jeg heller ikke. Hvordan kan jeg egentlig komme hen? Kan jeg komme op her? Kom nu, please. Hvorfor kan jeg ikke komme op her? Det kan jeg åbenbart ikke. Hvem er her? No. Weird. Kom op her, det kan jeg godt. Okay, han står lige der. Shit. Nu så de mig. Ej, man. Det var ikke meningen. Shit. Fuck, man, det var ikke meningen, at I skulle se mig. God. Nå, ham der. Fuck, man. Nu skulle jeg også lige kravle derop. Fucking lort. Nu ved jeg ikke, hvordan jeg kommer op herfra. Okay, der går ild i det derhenne. Okay, det går væk. Godt. Åh, oh, der er flere! Shit. Jeg troede kun, der var de der tre. Where the fuck are you guys? Hvor er de henne? Er den herinde? Den er et eller andet sted herinde. Oh shit! Fuck you. Nu gemmer han sig bare. Så kommer der en kylling! Ej! Hvad er det her? Okay. Der er så godt nok mange ting, man kan loote og... Mange ting, man... Jeg vil gerne op igen. Tak. Hvad med, var der ikke et korps med her? Nej, åbenbart ikke. Thank you. XP. Jeg vil gerne lige over på den anden side, over hans ting derovre. Sådan. Godt. Der var noget her. Fix. Oh. I was expressly forbidden to leave the palace, but this did not stop me. My duties here are clear. I must learn the truth, but the stories I uncovered defy belief. Okay, hvis vi læser det, eller hvis vi læser resten, så tryk på pause. Men det ved I jo allerede, I skal gøre. Okay, gør det. Skal lige se, hvor mange pistolskud har jeg. Jeg har lidt ammunition der. Jeg vil gerne have min bue fremme, fordi jeg vil gerne bruge den noget mere, faktisk. Okay, det var det, der var her. Kedeligt. Godt. Var der mere her, eller skal vi bare afsted igen? Der er noget deroppe. Der er fucking mange ting, mand. Det er helt vildt. Der er sådan noget her. Kan vi gå op? Ja. Nice. Hvad har vi så her i? A kind of mortar and pestle, probably used for preparing medicinal herbs. Okay. Der er noget her, jeg skal udforske. Hvor er det henne, Lara? Hvad er det, du vil have, jeg skal udforske? Det er fordi min controller, den vibrerer, når der er et eller andet at udforske. Bone fragments in the mortar well. Hopefully animal bones. Pff, bare det. Okay. Jeg synes, vi skal fortsætte. Vi skal derover. Uah! Thank you. Jeg skulle have noget ild. Kan jeg få hernede? Ned. Jo, jeg kan godt gå ned. Fedt nok.
andet. Jeg skal bare lige finde et sted, hvor jeg kan få noget ild. Nu her. Nu. Nu her. Nu. Hvor fanden kan jeg få fat i noget ild? Det kan jeg derhenne. Men det er jo langt væk. Eller hvad? Åh, er der ikke andre steder? Pis og lort. Der er noget derhenne også. Det har jeg slet ikke set. Fuck, man, der er meget ude på os. Nej. Hvordan kommer jeg nu op igen? Har jeg været her? Det har jeg. Men jeg vil gerne op igen. And where the fuck did I do that? Det gjorde jeg herhenne. Sådan. Kom lige på vildspor lige der. Men det er altså lige meget, når jeg ikke har nogen torch, så kan jeg jo ikke light lortet op. Så jeg venter bare med at gøre det til senere. I hvert fald nu går vi herop. Kom så, kom så, kom så. Uff. Hallo? Var det ikke her? Jo, det var her. Tak. Og prøv lige at se, det er så altså rigtig flot spil. Det er det godt nok. Det er god grafik. Også selvom det er PlayStation 3. Skulle det irriterende, der skulle være... Der ikke lige skulle være noget sted, man kan sætte ild til torch her. Nå, nå. Sådan er det. Er det herhenne? Der er en der. Fedt, mand. Vi vil lige se, om vi kan gå tilbage igen. Bagefter. I want my XP! Thank you. Eller salvage. Kan jeg komme tilbage igen? Det kan jeg. Tak for det. Den var der. Sådan. Tak for det. 2 ud af 10 statues lidt. Så der er altså 8 mere et eller andet sted. Lad os se, hvor skal vi hen? Det er derhen. Godt, godt. Højo! Hvad er det, der ligger dernede? Okay, 305 GPS catches. Nå, nå. Nå mere. Hvor er det, vi skulle hen? Det var her. Godt. Sådan. Fuck, hvor er jeg god til det her, synes jeg selv. Altså, man lærer det jo lige med tiden. Og man lærer det egentlig ret hurtigt. Det kan jeg godt lide. Kommer garanteret ind i mit herop. Oh, shit. Okay, lad os bare gå videre. Wow! Shit! Åh nej, åh nej. Det er det, jeg siger. Jeg er skidegod. Lara, are you there? Reyes, did you find Sam? We're still on her trail. I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here. Any tips? Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards. Okay, I'll let you know when I find it. Old switchboards. Jeg kan forestille mig, at der er sådan nogle gamle knapper, det lige nu. Åh ja. Hvad har vi her? Jump! Jump! Åh oh, nej. Det var ikke meningen. Shit. Det var ikke meningen, I skulle se mig. Hallo? Tak for det. Der var en til derhenne, ja. No! Fuck you. Fuck mig, de her ildpile har de ikke. Jeg synes ikke, jeg er særlig god til det her lige nu. Stick your head up. Stick your head up. Nej, nej, nej. Kom nu. Tak. Hvor meget skal du lige have, mand?
Fuck man, jeg bruger mange pile på det her. Det er lige meget. Det er lige meget. Sådan. Dumme svin, mand. Det har jeg slet ikke set. Så er det godt, der er pile her. Thank you. Lute, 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 lutetid. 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 Ja, jeg har slet ikke set dem. Det er noget lort. Hov, hvad er det her? Nå, det var bare ham. Ham har jeg lootet, har jeg ikke? Jo. Good, good. Skal vi se her. Kan jeg ikke egentlig... Nå, det var ham, der var død. Fuck, jeg fik et chok. Kunne jeg ikke skyde dem der ned egentlig? Jo. Hvad kan jeg bruge det til? Nå, ja, det var, hvis de var herom, så kunne jeg jo skyde det ned over dem. You gotta think, Steffen. Nogle gange, så må jeg så lige huske at tænke på, hvordan jeg egentlig kan gøre, og hvordan jeg skal gøre det. Men jeg havde jo heller ikke set de der mænd. Så lige meget. Godt, nu har vi faktisk snart salvage nok til... til alt muligt andet at opgradere. Hvad er der hernede? Grete! Okay. Det har jeg. Se. Åh, hun fryser igen! Hot, hot, har, har, har. Må det er det rigtige tidspunkt at sidde og se hjemmevideoer på. I'm telling you, Reyes, it's a mechanical, not an electrical problem. Now, Alex. This looks like it might be an electrical problem. You think? Oh, hello. Hey. Is this little fox, huh? Oh, she's cute, huh? Hey, it's Alicia. Alicia. It's my daughter. Oh. 14 years old. Ah. Smarter than you'll ever be. She must get that from her father. Don't give him the attention. And, yeah. I'll take a look at this. Probably electrical. From her father. So I was on the walk, right? Doing a spot of midnight fishing. Hey, Grim. Time to button down the hatches. I'll be right with you. So I was on the walk, right? And this thing comes looming at me. Looming out of the water, it was. So I give it a real Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble 9 times out of 10, that does. Little cigar. To sleep that night off. And I've not touched a drop since. See you at dinner, fam. Sam. Skulle de rigtig ind og hygge sig der? Can we take B-roll, please? Thank you. Dr. James Whitman, filler 15, take 3, and action. Okay, now take a firm grip. Ej, det minder mig om McGyndal. Cut! Det er fordi, du var makrel. Is he coming back? I'll go get him. The world-renowned archaeologist, Dr. James Whitman. It's just a fish. It's fine. It's just You're gonna fish. Be fine. Take two. Hello. This damned reality TV business. I'm meant to be bringing culture to the people, Sam. Not dinner. No offense, Jonah. The audience demands content, Dr. Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this. Come on, let's just take it from the top, okay? We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing. Son of a bitch. James Whitman, filler 15, take 4, action. Okay, now take a firm grip. And then slice him down the belly. Like that. So much, I can see charts on the back of my eyelids. But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle... I remember when you found that one of your father's digs.
You ran up and showed it to me dressed in your penguin pajamas. I was 5 years old. It was my first find. Yeah. You've got great instincts, girl. You just have to trust them. That's what my father used to say. Now, there was a man that ran on instinct. For better or worse. He would have been so proud of you, Lara. Hot, hot, hot. Getting close to the storm. Well, whatever's coming, we'll get through it, eh? Det gjorde de så ikke. Okay, Lara. Pull yourself together. They're counting on you. Nå, det var fint nok, så det er en lille camp, vi har her. Det var da hyggeligt. Hvad er det her? Hvad var det? Skud, eller hvad? Lad os lige se, jeg tror vi har 249 af det der gear, salvage. Og vi mangler 250 til alting. Bow upgrades. Hvad har vi der? Ja, 250, vi har 249. Åh, typisk. Handgun upgrades. Vi kan købe den her. Extended magazine. Okay. 10 rounds. 10 rounds. Hvad er det her? Recoil compensation. Improvised accuracy for increased damage. Okay, det er mere... Så den er mere akkurat. Eller hvordan man siger på dansk. Så den ikke... svinger for meget. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Det er låst. Og der skal jeg have 300 rapid fire. Fuck hvor godt. Port vent and slide. Jeg ved sgu ikke. Jeg skal lige se det med buen igen. Hvad det var hvad det var jeg kunne få der. Hvad var det? Det var den her reinforced limbs. Eller stronger pull for increased damage. Den tror jeg altså jeg vil have næste gang. Så jeg gemmer lige mit salvage. Mangler kun en. Godt. Jamen så skal vi sgu da bare videre.